jeg skal lige fortælle dem noget, for nu er vi nået dertil, hvor I selvfølgelig gerne må grine alt det, I vil og så videre. Fordi hypnose, det er skide sjovt. Hypnose er simpelthen et, og det er sådan et ord som hypnose, det kan godt være sådan forstærkende, at det bare bliver kraftigere og kraftigere, når man hører hypnose, så bliver man bare endnu mere, fordi hypnose er bare skide hamrende pisse sjovt. Fordi hypnose, det er det, der drejer sig om, fordi hypnose, det er bare så pisse hamrende skide morsom. Hypnose, hvad er det lige, der foregår her? Er der, der sidder og griner? Nej. Hvem er det så? Thomas. Er der, der sidder og griner? Det er helt vildt umodet. Det var 8. ikke også? Det er ikke 7. du er i. Det er 7. Nå. Men hypnose, det er den her ting. Og hypnose, det er sådan en selvforstærkende ting, hvor man bare kommer til at grine endnu mere kraftigt, hver gang man hører hypnose. Fordi hypnose er et skide sjovt ord. Hypnose. Hvad? Er det nu dig igen? Hvad er det, der er så sjovt? Det ved jeg ikke. Er der griner? Er det hende? Er det dig, Johanne? Hvad er det så sjovt? Det er simpelthen utroligt. Nå, men det er hypnose. Det er, hej, det, vi har det der med hypnose, fordi hypnose er bare skide sjovt, og hypnose som sig selv er bare morsom hypnose. Fordi hypnose, det er bare morsom. Hypnose. Kender du det, at man har et eller andet, man har sagt en masse gange? Man kender det ganske udmærket, jeg ved godt svaret på det, men det øjeblik, man skal prøve at sige det højt, så er det ligesom om, at det bare sådan ligger lige på tungespidsen, bare krøller og bliver fuldstændig væk. Kender du godt den følelse? Ja, hvad er det nu, du hedder? Sanne. Vil det være, det er sjovt, der er nogen, der egentlig har sådan en knap her, som her ved banden. Hvis man lige trykker på den, så forsvinder sådan et navn bare fuldstændig, bliver pist væk, og man bare siger, hvad var det, du selv hed? Ja, det er simpelthen sært, ikke også? Er det væk? Hvad var det, du selv hed? Det er eddermame syret. Du kan da godt huske, hvad du hedder. Det er det samme, det der. Kender du godt, når man ligger lige på tungespidsen, når man prøver at sige højt igen, så kommer det sådan underlig halsfuld. Kender du godt den fornemmelse? Ja. Ja, jeg ved, hvad du hedder? Thomas, skal vi også lige se med din knap, som det? Sådan der, så forsvinder bare ved fuldstændig væk. Hvad du hedder? Ja, det, vil du, nu siger vi her, nu forestil dig, hvis vi er på Roskilde Festival, alle de her, vi sidder 2.000 mennesker, de er bare klar til møde, og så siger jeg, 1, 2, 3, velkommen til, og så råber du bare dit navn, når du er klar. 1, 2, 3, velkommen til! Okay, ja. Kan du huske, hvad du hedder? Hvad er det nu, du hedder? Johanne. Det er sjovt. Vi prøver lige at trykke knappen og se. Sådan, hvad var det, du hedder, siger du? Det er svært, mand. Hvad var det, du sagde, du hed? Pas. Hvad var det, du hed? Okay, det er syret. Det er mærkeligt, ikke også? Du kan da godt huske, hvad du hedder, ikke også? Ja, hvad siger du? Ja, skal vi trykke lige sådan, sådan der. Hvad var det, siger du? Prøv lige at trykke ned igen sådan. Hvad var det, du sagde, du hed? Uffe. Fedt. Hvad var det, du sagde, du hed? Det er fandme sært, mand. Hold nu fest. Ej, hvor sært. Man kan holde din hånd en gang. Og gik mig op ørene. Så. Ja, det var 10, om det var 20. Hele vejen. Det er et helt fantastisk sted, hvor man bare har fuld kontakt med sig selv. Om et øjeblik, når jeg kalder dig tilbage igen, så vil du være helt sikker på, at dit navn er Karen. Karen, det har du heddet hele dit liv, fordi Karen, det er dit navn, dine forældre har givet dig, døbt dig. Karen, du er rigtig stolt af det og bliver rigtig sur, hvis nogen de griner af, at du siger, at du hedder Karen. Specielt hvis der er nogen, der kalder dig for et, folk kalder Karen for et tøsenavn, så vil du blive rigtig, rigtig pishamrende vred. Du vil aldrig blive fysisk, men eller slå på nogen eller skubbe på nogen, så du bare vil sidde på din stol, men nu bliver rigtig, rigtig vred. Fordi Karen, det er det, du hedder, du er stolt, og du altid hedder det, dine forældre har døbt dig. Du er klar til at komme tilbage igen på 1, på 2, på 3. Sådan der. Hvad var det, du sagde, du hed? Karen. Hvad sagde du, du hed? Karen. Karen. Tøsenavn. Altså, vi er enige om, hun drenger også. Jo, men jeg er Karen. Er vi enige om, at hun drenger? Ja. Og Karen, det er sådan lidt et atypisk drengenavn. Nej. Kender du andre drenge, der hedder Karen? Nej. Men du hedder Karen? Ja. Og det er ikke et tøsenavn? Nej. Nej.
Men nu kommer jeg i tanke om, hvad du hedder. Det ved du ikke. Det er ikke rigtigt. Er du kommet i tanke om det? Jamen, du kan da bare prøve så. Det ved jeg godt. Kan du huske det? Thomas. Du har absolut det. Sært. Men Karen? Karen? Jeg er lidt vant til det tøse, der hedder Karen, godt nok. Jeg synes, det er lidt det tøse, nej. Tror du, hun hedder Karen? Nej. Hvad tror du, hun hedder? Johanne. Giver det mening for dig? Hedder du Johanne? Det ved du simpelthen ikke. Hvem er ved siden af, ved du, hvad hun hedder? Sanne. Hedder du Sanne? Nej. Nej, det giver heller ikke mening. Det er mærkeligt. Præcis, det må også sætte på trykket dig i panden, og så du kunne huske lige nok, hvad du hedder, og hvor fjollet det rent faktisk er at hedde Karen og være dreng. Så ville du bare ryge dig, så bare kunne mærke, hvor åndssvagt det er, bare give til at skraldgrine over, hvor tog det bare sådan her. Hvad var det, du sagde, du hed? Uffe. Ikke Karen. Fedt. Men jeg har taget noget med. Kunne du tænke, at se det? Se sådan her. Er det ikke sjovt? Ved du, hvad den kan? Ej, hvis man bliver rørt af den, så hopper den videre. Prøv at se her. Den går. Ja, sådan der, så hopper den hele vejen over. Sjovt, jeg kan også skrue op for det, så kommer den til at gå hurtigt. Hvis jeg sådan der, lige præcis. Ja, det er syret, ikke også? Bare gik den videre til den næste. Og bare sige, så lige så snart du rører. Ja, sådan der, så kører den bare. Er det ikke sjovt? Prøv bare at sætte den videre. Det er mærkeligt. Ej, Uffe, jeg skal også lige have prøve. Vi skal prøve at få den igen. Sådan der. Hvordan er det der, Uffe? Det er helt vildt, ikke? Skal jeg tage den? Sådan der. Ja, lige ved du, jeg kan have noget sjovt med den. Man kan kaste med den. Prøv munden en gang. Så kaster vi den ind på tungen, så det er bare tungen, der kører. Er du klar? 1, 2, 3. Sådan der. Og det er mærkeligt, det der. Og vi skal lige skrue for den. Og den kan bare køre, mens man snakker. Hvad du siger? Hvad hedder du? Nu er problemet lidt, at man, hvis man skal af, så bliver man nødt til at slikke på en, der sidder ved siden. Så jeg kan lige tage den der, hop, sådan der, så har jeg den her igen. Ej, hvor... Det er sjovt, at den virker også på hovedet. Prøv at se her. Puk! Det er altså godt med langt hår, ikke også? Skru vi bare op for den. Ej, det er også noget værd. Nu skal jeg tage den igen, sådan der. Sådan der, lige præcis. Var det ikke sjovt? Ellers skal jeg... Vil du gerne prøve den igen? Jo, vi... Men prøv at se, hvis du giver dig en på brystkast, så er bare hele kroppen, der bare ryster. Er du bare? Sådan der. Lige præcis sådan der, så skruer vi bare for den. Har du epilepsi? Hvad? Har du epilepsi? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, okay. Nu skal jeg tage den sådan der, jeg synes, så pakker vi den væk. Men jeg har faktisk lånt noget af en kammerat også. Sådan en her. Har jeg set sådan en før? Har du set sådan en før? Ved du, hvad det er? Det er ikke bare en pistol, det er en hypnopistol. Ved du, hvordan den virker? Hvis man bliver skudt med den, så kommer man bare i den vildeste, dybeste trance ever. Kan du tænke dig at se? Ja, lige præcis sådan der. Kan du tænke dig at prøve den? Så får du mig. Sådan der. Ja, skal vi nakke? Du flyver lige over det med det samme. Hun skal bare nakke. Er du klar? Så peger du bare på den. Så får hun bare gården op og sej. Skal vi nakke ham? Ja, lige præcis sådan der. Vil du bruge den på mig? Prøv at tælle af det selv. 1, 2, 3, klik. Prøv at høre, du skal lige lade. Lige lade den sådan lige trække hen. Sådan der, klar. 1, 2, 3, klik. Åh, der er ikke flere kugler i. Du får lige nogle her, så. Sådan der. Husk lige at lade den. 1, 2, 3, ah. Der er et eller andet inde i løben. Vil jeg se? Den er 10 gange dybere hele vejen af siden. Det giver sådan et rimelig kraftigt stød i rumpen. Det gør lidt nas. Ikke sådan helt vildt ubehageligt, men nok til at man flyver op af stolen og også lige giver slip. Fordi det gør lidt nalder. Men det er den eneste måde jeg kommer fri. Er I klar? Jeg tæller til 3. 1, 2,
Undskyld. 3! Sådan. Så er I fri, det var godt. Prøv at se, det er sjovt, at lige så snart man sætter sig ned i stolen igen, så går man bare ned i den dybeste trance, man nogensinde vil stige. Man bare glider helt vejen. Det øjeblik, ens baller rammer sædet, så glider man bare direkte ned i den trance. Prøv at sætte den en gang. Sådan er det lige præcis. Prøv at sætte den ned.